Jeg er fra Samsø. Det kan nok godt ses. Jeg har korte ben og lange arme. Det er sådan, jeg kan holde godt fast i øen, når det blæser rigtig meget, så jeg ikke blæser i havet. Jeg kommer fra det, I herovre i København kalder udkants Danmark. Vi kalder det Danmark med kant, eller på kanten af Danmark. Det er jo jer, der bor i udkants Danmark i virkeligheden. Jeg er faktisk skidesur på jer. Så lidt af den foregående taler her. Min første tanke var faktisk, da jeg blev inviteret til København, så tænkte jeg, hvad får jeg for det her? Og så får jeg ikke noget for det, rejser hele vejen herover. Jeg arbejder faktisk med miljø og bæredygtighed i min dagligdag, og jeg arbejder rigtig meget med at få ting til at hænge sammen. Jeg møder rigtig meget et udsagn i det arbejde, vi laver, som ligesom handler om, hvad får jeg for det? Fordi rigtig mange ønsker, at det her det skal blive til noget. Vi vil gerne arbejde med bæredygtighed, vi vil gerne være grønne, og klimaet det skal også hjælpe, så vi skal gøre en hulens masse ting for, at bæredygtighed det ligesom bliver en del af vores integrerede liv og vores måde at organisere os på i det hele taget. Men når det kommer til handling, så stiller vi os op sådan lidt småfornærmet og teenageagtigt og siger, hvad får jeg for det? Og det er sådan lidt småirriterende, fordi det er i virkeligheden ikke det, det handler om. Altså det handler om, det er jo rent faktisk, at vi skal tage en beslutning om, hvordan vi gerne vil ændre vores verden og få gjort noget ved den her bæredygtighed. Og få lavet om på situationen og livet, så klimaet det får det bedre, og vi får et bedre vejr og en fremtid også måske i virkeligheden. Men lige så snart det begynder at stramme, og vi siger til hinanden, nu skal vi altså ændre vores liv, og vi skal lave handling ud af det her, så sådan kigger vi lidt væk og siger, jamen det kan vi da godt, men hvad får jeg for det? Og det tror jeg, det er den tilbagevendende begivenhed, vi sådan hele tiden skal forholde os til. En af de steder, vi oplever det, det er i forhold til vindmøller. Jeg ved ikke, hvordan I har det med vindmøller herovre i København. I har nogle smukke vindmøller ude på Middelgrunden. Men der er faktisk et problem i Danmark. 96% af alle danskere synes, at det er fint med vindmøller. Det er rigtig, rigtig fint, vi skal have mere vindkraft i Danmark. Der er lige kommet en ny klimastrategi, der er blevet sendt ud nu her af vores klima- og energiminister og ligestillingsminister og forvirringsminister, hvad hun ellers er, som har sagt, at vi skal have mange, mange flere vindmøller. Vi skal have 6.000 flere store vindmøller i Danmark. Det er også fint nok. Folk vil bare ikke have dem. 96% siger, at vi skal have dem, men i virkeligheden så siger man, at de skal bare ikke stå lige her, hvor jeg bor. Og hvis de står her, så bliver jeg have erstatning, fordi mit hus bliver mindre værd. Så hvad får jeg for det? Så i virkeligheden, så skal vi videre. Jeg har, altså Malene er med her også, og Malene hun arbejder med nogle helt andre ting. Fordi jeg tror, vi skal have vendt det her udsagn om, og spørge hinanden efter, hvad koster det at være med? Og her kommer mellemrummet. Mellemrum kan du ikke eje. Mellemrum er midlertidigt permanent. Mellemrum er det, som vi ikke altid lige ved, hvad er. Mellemrum er det, der får dit hjerte til at slå. Mellemrum er der, hvor det ikke koster. Mellemrum er der, hvor sorgen bor. Mellemrum er ikke bogstaver. Mellemrum er det, der ligger imellem. Mellemrum er kærlighed. Så vil jeg gerne invitere jer fra mellemrum til pusterum. Vi skal sammen her i aften bygge, skabe et mellemrum via CO2-kvoten. Så nede under jeres stol, der er der en lille pose. Den vil jeg gerne have, I tager op. Så nu går vi fra det progressive mellemrum til et pusterum. Så jeg vil rigtig gerne have, I puster luft ind i posen. Og vi her, vi er de sidste inden pausen. Og når I har pustet, så lægger I jeres pose herop på podiet. Så kan vi sammen leve i det her risikofyldte klima med et synligt bevis på, hvordan vi kan gå fra mellemrum til pusterum. I må godt vende lidt mere pust. Så jeg vil sige, husk jeres mellemrum. For dem er der ingen, der kan eje. Tak.
sagde, nu må jeg altså se, hvad det her er. Det er så ved at finde ud af.